brager han der foran Teslaen? Anders? Det er de hele tiden. Ja. Der har de været hele dagen. Det er der ikke kan følge med. Det kan den ikke. Jeg har sagt med smæk en lille bombe. Altså prøv at Killerbisen, de har taget den hele dagen. Har de det? Den har taget den hele Nej, Edvin var ikke foran her. Det kunne jeg se. Nej, ikke lige her. Nej. De andre. Ja, men Anders han kom meget, meget hurtigt foran. Det gør han. Ja. Du kommer bare ind.